Jeg vil gerne undersøge sammenhængen mellem en periferivinkel og en ny vinkel. For at gøre det, skal vi lige have tegnet en periferivinkel. Det vil sige, at vi skal have 3 tilfældige punkter på periferien i en cirkel, og så skal vi have tegnet linjestykker på her og her. Og så skal vi have vores periferivinkel, som vi får her. Og den vælger jeg at kalde U. Den vinkel, vi gerne vil sammenligne vores periferivinkel med, er den fra de samme 2 punkter, som vores perivinkelben rammer, og cirklens centrum. Vi skal også lige have tegnet den vinkel på. Den vinkel vælger vi at kalde V. Nu skal vi så se, om vi kan finde en sammenhæng mellem U og V. Man kan hurtigt se, at vinkel V er dobbelt så stor som vinkel U, eller vinkel U er halvt så stor som vinkel V. Og lige meget hvor meget man drejer eller rykker på de 2 ben, så vil forholdet hele tiden være det samme. Altså at U er lig med en halv V, eller at V er lig med 2U. Ja. Hvis man vælger at rykke i det store punkt, vil det kun ændre på, hvor stor cirklen er, men igen ikke på forholdet mellem de 2 vinkler.